Ved hjælp af nye og mere præcise teleskoper var det allerede i 1929 muligt at måle, at universet det udvider sig. Og det er vi blevet meget bedre til. Ikke nok med, at vi ved, at universet det udvider sig. Udvidelsen den accelererer også. Og det, der trykker på speederen her, det er noget, vi kalder mørk energi. Det er en kraft, der sørger for, at universet bliver ved med at udvide sig og accelerere. Og lige nu ser det ud, som om enden på det hele bliver, at universet bliver flået i stykker. The Big Rip, eller den store sønderrivelse. Velkommen til Viden om, som i dag handler om mørk energi. Mørk energi gav sig første gang til kende gennem Hooker-teleskopet på Mount Wilson i Californien. Den amerikanske astronom Edwin Hubble opdagede i 1929, at en usynlig kraft drev galakserne fra hinanden. Universet udvidede sig. I 1947 blev det bekræftet på verdens dengang største teleskop, Hale. Universet udvider sig. De fleste galakser ser ud til at bevæge sig væk fra os. Og ikke nok med det. Jo længere en galakse er væk, jo hurtigere ser den ud til at bevæge sig. Udvidelsen aftager altså ikke. Den går hurtigere. Ved at måle udvidelsens hastighed, kan man vurdere universets størrelse og alder. Ved at regne baglæns på udvidelsen, kommer man tilbage til det punkt, hvor universet blev født, The Big Bang. Alt det, vi kender, stof, rum og tid, var mast sammen i et uendeligt lille punkt, som eksploderede. Ikke ud i rummet, for det var der jo ikke, men inde i sig selv. Rummet eksploderede inde i sig selv. Det skete for 13,7 milliarder år siden. I det første trillion-trillion-trilliontedel sekund voksede det 100 millioner gange til en størrelse lidt mindre end et atom. I næste øjeblik var det pludselig på størrelse med en galakse. I dag er universet 137.000 gange større, og udvidelsen speeder op. Og det er en usynlig kraft, der holder foden på gaspedalen. Den mørke energi. Samme historie, altså at universet udvider sig, fortæller den kosmiske baggrundsstråling også. Den er fra 350.000 år efter Big Bang. Det er det første lys i universet, og den er overalt. Den blev opdaget i 1965 som en svag væsen af mikrobølger. Med denne her antenne kunne den opfanges fra hele himlen. Universet var kølet ned fra nær uendelighed til 3000 grader, da baggrundsstrålingen blev udsendt. Det startede som ultraviolet stråling, men ændredes til mikrobølger efterhånden som universet udvides og afkøledes. I dag ligger den kosmiske temperatur lige under minus 270 grader. Med satellitten COBE fik man i 1992 for første gang mening i mikrobølgevæset. Man målte temperaturen for hele himmelvælvet. Forskelle på få milliontedele af grader kunne ses som farvefluktuationer. Denne opsendelse i 2001 gjorde COBEs målinger skarpere. Satellitten, VMAP, kredsede ikke om noget. Den lå 1,5 million kilometer ude, fri af mikrobølger og magnetiske forstyrrelser fra jorden. Med ryggen til solen, jorden og månen havde satellitten et uforstyrret udkigspunkt. Resultaterne gav helt ny indsigt. Ved at filtrere det røde lys fra,
kunne VMAP kortlægge mikrobølgestråling i hele universet. Sammenlign COBE's uskarpe kort til venstre med detaljerne fra VMAP. Udvidelsen fra Big Bang var ikke jævn. Stoffet bølgede og klumpede. Hver eneste lille variation er starten på en del af det univers, vi kender i dag, med alle dets stjerner og galakser. Strenge og klumper af stjerner spændes ud omkring et stadig voksende tomt rum. Det bølger og vivler udad. Udad drevet af en kraft ved rummet selv, nemlig den mørke energi. Vi ved ikke, hvad det er, men jagten er i gang. Og en ny, superfølsom satellit er snart klar. På ESTEC, den europæiske rumorganisation ESA's prøveanlæg, er der lige blevet åbnet ind til den store rumsimulator. Indeni ser vi rumteleskopet Planck, der nu i flere uger er blevet testet under de forhold, som den skal fungere under. I lufttomt rum, i vakuum, i minus 150 grader. Rumteleskopet Planck er ESA's nyeste instrument i jagten på den mørke energi. Planck skal opmåle baggrundsstrålingen med den hidtil største nøjagtighed. Baggrundsstrålingen er meget svag, men den er overalt i universet. Planck er beregnet til at måle selv den svageste mikrobølgestråling. Den måler den ikke direkte, men den måler strålingens temperatur, og det gør den vel at mærke med en milliontedel grads nøjagtighed. Og de aftegnes i forskellige røde, gule farver på Plancks instrumenter. På denne måde opmåler Planck det mønster, som udgør universets fosterstruktur. Astrofysikeren Hans Ulrik Nørgaard Nielsen er med i ledelsesgruppen af Planck-satellitten. Han er ansvarlig for spejlene i teleskopet. Spejle, der ser meget langt tilbage efter noget meget småt. Det her det er en stor rumsimulator. Så det vil sige, når nu tester den her satellit indeni, så skulle det gerne være sådan, at det er fuldstændig som det er at være i rummet. Hvad gør de for, at det er sådan? Ja, for det første laver de det der vakuum, fordi det er der jo, når man kommer op ud af jordens atmosfære. Rumsimulatoren bliver pumpet helt tom for luft, så man nærmer sig tilstanden ude i rummet. Og så bliver den kølet ned til minus 170 grader. I virkeligheden er der minus 270 grader ude i rummet, men 170 er okay til en test. Det er meget vigtigt, at satellitten kan komme af med den varme, der kommer fra solen og som skabes af dens egne instrumenter. Der er ingen vind til at køle den, for rummet er jo tomt. Så den eneste måde at slippe af med varmen på, er ved hjælp af stråling, det vil sige ved lys. For lys transporterer varme. Hvis ikke satellitten slipper af med varmen, vil dens måleresultater blive ødelagt. Der er ikke nogen gas til at transportere varmen fra legemet, så man kan kun det eneste, der man udveksler varme med, det er ved hjælp af strålingen, ved hjælp af lyset, det udsender, som legemerne, der er i rummet her, udsender. Baggrundsstrålingen er det første lys, der blev dannet i universet for 13,7 milliarder år siden. Dengang var universet meget mindre end i dag, og lyset meget mere kompakt. Siden har universet udvidet sig, lyset er blevet strakt, og i dag er det mikrobølgestråler, vi måler på. Baggrundsstrålingen er meget svag, men den er overalt i universet. Vi har fået lov til at komme helt ind i den her rumsimulator. For at få lov til det, der har vi skulle have lidt specielt tøj på. Vi kommer nok også til at tage maskerne på en gang imellem, fordi det herinde, det er det ultimative rent rum. Og Hans Ulrik, hvad er det så, vi kan se her bag os? Jeg kan se det
teleskop, der skal flyves med Planck-satellitten. Det er faktisk det hardware, som skal ud og flyve. Og I kan se, der er spejlene, de to spejle, og I kan se selve supportstrukturen. Og de der spejle, det er faktisk dem, du har ansvaret for. Skal vi ikke lige... Jeg har ansvaret for. Kravle op og se dem? Jo, det synes jeg, det er det. Spejlet, som vi kan se der, hvad... Ja, det er sekundære spejlet. Man skal forestille sig, at strålingen kommer op ovenfra, som rammer primærspejlet, det store spejl her, cirka 2 meter i diameter. Derefter rammer det så det lille spejl, cirka 1 meter i diameter. Og så bliver det så reflekteret ind i den boks, der sidder der, hvor detektorerne sidder, cirka 100 forskellige detektorer. Da så satellitten, når den er derinde, den drejer omkring en gang i minuttet, drejer den her vej, så vil kigger den selvfølgelig pege rundt på næsten en stor cirkel på himlen. Og når så den her følger jordens bevægelser rundt om solen, så vil den løbe en halvt år dække hele himlen. Og det har man så tænkt sig at gøre 2 gange. Så på den måde kan man selvfølgelig sammenligne de 2 kort og finde ud af, der hvor der er store uoverensstemmelser, der må der være en eller anden fejl. Prøve at krydstjekke. Og selvfølgelig, når man så lægger tallene sammen, så får man selvfølgelig også lidt bedre statistik. Og så når det er, at hele satellitten den er blevet sendt afsted, og den så har sol, måne og jord på skyggesiden, så bliver den ved med at skulle optage hele himmelrummet. Men der er jo også noget andet lys derude. Man har ekstra mange detektorer med, så man er sikker på, at man kan de farvefordelinger, man har, man kender fra vores eget mikrosystem, så kan man trække signalerne fra, så man er sikker på, at det signal, man siger, det er kosmologiske signal, ikke indeholder fejlkilder fra vores eget mikrosystem. Så man sorterer de kilder fra, man allerede kender? Det er det, man kender, og detektorer med, man har informationer, så man kan gøre det endnu bedre end det, man kender. Så det, som I egentlig vil kalde støj, det kan man lige sortere fra? Det, som jeg synes er støj, det kan man sortere fra. Det er der jo andre, der synes. Vi er jo 300 videnskabsfolk, der er med i det her Planck-konsortium. Og der er jo mange af dem, som ikke er så meget interesseret i det kosmologiske signal, som netop er interesseret i de her informationer, de her observationer af vores eget mælkevejssystem, for det igennem få nye spændende informationer om, hvad er det, der sker i vores eget mælkevejssystem. Så der er ikke noget, der går til spil? Der er ikke noget, der går til spil. Alle dataene vil blive brugt på alle mulige, ud fra alle mulige synsvinkler. Med Planck har vi fået nye og bedre briller, så vi kan kigge længere ud i verdensrummet. Vi kigger forbi de stjerner, vi kender, længere ud. Det har vi gjort i 1000 år, og igennem 200 generationer har vi kortlagt himlen. Da astronomerne havde kortlagt længe nok, havde ordnet og sorteret, stod de tilbage med et ulmende dyb, som ikke var mørk stof, gaståger eller stjernestøv, eller noget af det, vi kender. Det var det allerførste lys, urlyset. Det dækker hele universet og kommer alle steder fra. Og den kraft, der har båret dette urlys op gennem tiden og hjem til os, det er den mørke energi. Usynlig og svag i sig selv, men den er overalt. Og derfor bliver den sammenlagt til den stærkeste kraft i universet. Opdagelsen af den mørke energi er kronen på værket efter 6.000 års studier af himlen. Det har drejet sig om at erkende dybden i universet. At komme forbi forudfattede meninger. At stole på egne observationer. En proces, der startede i oldtidens Babylon. Sand astronomi startede i Mellemøsten 4.000 år før vores tid. Fra gigantiske trappepyramider, ziggurater, registrerede babylonerne solopgange og nedgange. De grupperede stjernerne i mønstre og stjernebilleder. De forstod himlens cyklus. Disse tidlige iagttagere vidste, at solen, månen og planeterne bevægede sig på baggrund af stjerner. Planeterne, også kaldet vandrende stjerner, lavede sving på deres vej over himlen. 500 år før vores tid sagde grækeren Aristarchus af Samos, at månen lyste på grund af reflekteret sollys. Han havde ret,
men hans idé om, at jorden roterede om solen, var forud for sin tid. I stedet blev det slået fast, at solen, planeterne og stjernerne blev båret af store krystalkugler med jorden i centrum. En flot, men totalt misforstået idé, der kom til at herske i de næste 17 århundreder. Astronomiens mørke tidsalder. Med polakken Kopernikus kom oplysningstiden. Han bragte teorien om planeternes kredsen om solen til live igen. Og mørk energi driver universets udvidelse, men der skal gå 400 år, før man finder ud af det. I 1577 viste Tycho Brahe, den danske astronom, at denne komet var længere væk end månen. Tycho Brahe mistede sin næsetip i en duel og bar en guldprotese. Det forhindrede ham dog ikke i at have en storslået karriere. Hans præcise observationer skabte orden og dybde i solsystemet. I samarbejde med tyskeren Johannes Kepler definerede Tycho Brahe nøjagtigt, hvordan planeterne kredser om solen. Et nyt verdensbillede var næsten på plads. I Pisa i 1608 var italieneren Galileo Galilei den første til at bruge en kikkert til at kigge stjerner med. Han fandt måner rundt om Jupiter og kratere på vores måne. Galileo så Venus' faser og fjernede den sidste tvivl om, at planeterne roterer omkring solen. I slutningen af det 17. århundrede viste englænderen Isaac Newton, at sollys indeholder alle regnbuens farver, spektret. Han opfandt et teleskop med spejle i stedet for linser til at fokusere lyset. Og Newton forstod tyngdekraften, at alle legemer tiltrækker hinanden. Den forklarede Tycho Brahes og Keplers love. Moderne astronomi var født. Men endnu havde ingen opdaget den mørke energi. I 1781 kortlagde William Herschel Mælkevejen med et nybygget kæmpe teleskop. Han forestillede sig, at det var en galaktisk skive set fra siden. Men ikke før midten af det 19. århundrede afslørede Lord Rosse galaksernes spiralstruktur. Han tegnede Whirlpool-galaksen, som han så den gennem sit private teleskop, som i et halvt århundrede var verdens største. Det havde taget over 5.000 år for menneskene at blive helt sikre på deres egen jord og deres eget solsystem. Og derefter gik det stærkt. Først så man Mælkevejen. Og i 1940'erne, da man begyndte at regne baglæns på Edwin Hubbles observationer, erkendte russeren Georg Gamow, at universet måtte være opstået i en glødende eksplosion. I et Big Bang, som var noget andet og meget mere end en bombe i et tomt rum. Det var tomhed, vakuum, der udvidede sig. Men hvordan kan noget, der er så tomt, udvide sig? Hvis der ingenting er, hvad er det så, der presser rummet ud af? Manden, vi skal møde nu, ville have været Nobelpristager, hvis ikke han havde boet i Sovjetunionen. Han var med til at definere, ved nøjagtigt hvilken bølgelængde og med hvilket teleskop, man kunne finde den kosmiske mikrobølge baggrundsstråling. Men han fik ikke lov af det sovjetiske militær. Navnet er Igor Novikov. What is dark energy? Unfortunately, we don't know exactly what the dark energy is. But we know that it's a special type of matter. First of all, it fills the whole universe, the whole space with extremely small matter density, million times smaller than the matter density of the interstellar gas, for example. Second, it's invisible, and it's the reason why we call it dark energy. And you operate with two different theories for the dark energy. Can you explain them shortly? So there are two candidates for this specific type of matter, dark energy. First of all, it's the so-called the physical true vacuum. The matter density of the true vacuum does not change at all in space with time.
The second candidate is so-called a quintessence. It's a special type of field. And we know only these two facts, because the name dark energy means nothing. It's only the name, nothing more. And which of the two theories do you prefer? I prefer the true vacuum, because my intuition tells me that probably it's the best candidate for with this type of matter. And what are the properties of the true vacuum? The main property of the true vacuum is a huge pressure, but it's not the usual pressure. Usual pressure tends to expand matter. The specific pressure of the true vacuum has the opposite tendency. It's so-called the negative pressure. It tends to contract matter instead of the expansion. It's the specific case. The second, we know that according to the modern theory of gravity, the Einstein theory of gravity, the gravity is created not only the matter density, but pressure itself. In the case of positive pressure, it is positive gravity. Positive gravity means the gravitational attraction, usual according to the Newtonian law of gravity. But negative pressure creates gravitational repulsion. It tends to expand. It tends to increase the velocity of expansion. And it means that in this case we have the absolutely fantastical property of gravity. If we try to look back at the Big Bang, just before Big Bang there must have been extreme matter density and everything must have been collected into that point. Was that also true vacuum? No, it was not a true vacuum. At the first moment of the creation of the universe, of the birth of the universe, the matter density was huge. And it's some kind of vacuum-like matter, but not the true vacuum. We call it false vacuum because of the huge matter density. And during the expansion, this state was transformed into the inner state of matter. Usual matter at the beginning, extremely hot, it was the Big Bang itself. And partly, probably, it was transformed also in the true vacuum. And today we can observe this true vacuum. We know about the existence of this true vacuum today because of the astronomical observations. We can observe that the rate of the expansion of the universe, the motion of the galaxies from each other, becomes higher and higher with time. It means it's the manifestation of anti-gravity. So it's the manifestation of the true vacuum, of the dark energy. And because of this fact, we know about its existence. Universets udvidelse, drevet af mørk energi, er mest nøjagtigt blevet målt med Hubble-teleskopet. Ved hjælp af Hubble er udvidelsens milepæle fundet. Det er en bestemt type supernova-eksplosioner, som er næsten lige kraftige, hver gang de forekommer. Eksplosionerne har forekommet jævnligt helt siden universets fødsel. Så når man ser en svag en, ved man, at den ligger langt væk, og når man ser en kraftig en, ved man, at den er tæt på. Det viste sig besynderligt nok, at i de første 6-7 milliarder år gik udvidelsen langsommere og langsommere. Men så træder den mørke energi på speederen, og hastigheden er steget lige siden. Nogle kosmologer mener, at hvis det fortsætter, så vil den mørke energi til sidst overvinde al positiv tyngdekraft og slynge universet ind i en superhurtig acceleration, som vil pulverisere alt stof til atomer.
Man har døbt det mareridtsscenarie The Big Rip. Det er størrelsen af den samlede masse i universet, der afgør, hvad der kommer til at ske. Og der er tre muligheder. Det første er et kugleformet, lukket univers med så stor en masse af alle slags stof, at dets tyngdekraft kan bremse den mørke energi. Det er Big Crunch. Det modsatte er Big Bang. Udvidelsen ville blive til en sammentrækning, så universet forsvandt, hvor det kom fra. Den anden mulighed er et fladt univers. Her er tyngdekraften fra den totale masse lige med den mørke energi. Det betyder, at universet er grænseløst og vil udvide sig uendeligt. Men udvidelsen går langsommere og langsommere. Og uendeligt langt ude i fremtiden vil udvidelsen standse. Men uendeligt betyder jo netop uden ende. Den tredje teori er den mest sandsynlige. En åben sadelform, hvor den totale masse er lidt mindre end den mørke energi. Dette univers udvider sig i al evighed, og det accelererer på grund af den mørke energi, det sande vakuum. Den kosmiske mikrobølgebaggrundsstråling viser, at den mørke energi udgør over 70% af universet. 23% er mørk stof, der udøver almindelig tyngdekraft, og kun 4% er det almindelige synlige stof, vi kender. Igor Novikov har været med helt fra begyndelsen. Han forudså den kosmiske baggrundsstråling, da han som ung arbejdede på Moskvas universitet. Hvad siger han om universets skæbne? But with this anti-gravitation and the constant expansion of the universe, how will this end? You see, if we true in our understanding of the nature of the true vacuum and its properties, it means that probably in the future nothing radical happens with the true vacuum. In this case, in the future, the true vacuum will dominate on all kind of our matters and will continue to try to accelerate the expansion. In this case, the expansion will go and go forever. So you are not worried? I am not worried. Det er store tider, vi lever i. Beviserne for et verdenssyn, der blev født for 500 år siden, er strømmet ind. Relativitetsteorien, kvantemekanikken, lysets bøjning, mørk stof i galakserne. Og nu hvor vi er ved at få kortlagt den mørke energi, så er en af de sidste af Einsteins teorier ved at gå fra at være præcis en teori, til rent faktisk at blive bragt ud i virkeligheden. Og så giver det mening at tale om, hvad der var før vores univers, og ikke mindst, hvad der venter os.